Velkommen til. Prøv lige at forestille dig det her. Du beskriver en app i helt almindeligt sprog, og så ser du en AI bygge den præcis som du havde tænkt dig det. Altså helt uden misforståelser. I dag skal vi kigge nærmere på, hvordan GitHubs nye SpecKit rent faktisk forsøger at gøre netop det muligt. Så lad os bare springe ud i det. Altså, det her citat, det er jo nærmest en grundlov inden for softwareudvikling, ikke? Planlægning er simpelthen alt. Vi ved det alle sammen, og vi har helt sikkert også alle prøvet at mærke smerten, når det kikser. Men i en verden, hvor vi har AI-assistenter overalt, hvad betyder planlægning så egentlig nu? For ja, når vi bare beder en AI-assistent om at skrive noget kode for os, hvad vil det så sige at planlægge? For hvis vi ikke er super omhyggelige, så kan vi lynhurtigt inde i en situation, der har fået det her lidt smarte navn, vibe coding. Okay, så lad os lige prøve at skille det her AI-kodningsdilemma ad. For selvom vibe coding måske lyder ret fedt, så er det altså en fælde, som rigtig mange af os nok allerede er trådt i, måske helt uden at vide det. Her kan vi se den helt fundamentale forskel. Traditionelt der har vi en plan, og den plan resulterer så i noget kode. Men med det her vibe coding, der bliver koden pludselig selve specifikationen. Det betyder, at vi godt ved, hvad der er bygget, men hele intentionen bag, altså hvorfor det blev bygget, den er bare forsvundet op i den blå luft. Og konsekvenserne, ja, de er altså ret alvorlige. For når din kodebase er din eneste specifikation, så bliver den utrolig svær at vedligeholde. Altså hvordan i alverden skal nye udviklere, eller for den sagens skyld dig selv om et halvt år, kunne forstå de valg, der blev truffet. Det bliver næsten umuligt at bygge videre på, og ja, et sandt mareridt at finde fejl i. Det her er jo et helt klassisk eksempel, som bare illustrerer problemet perfekt. Forestil dig et team, der skal bygge et simpelt notifikationssystem. Product manageren ser for sig nogle vildt detaljerede indstillinger, backend-udvikleren laver bare en simpel on-off-knap, og frontend-udvikleren tænker i fede OS-integrationer. Hver for sig er deres idéer jo fine nok, men tilsammen totalt kaos. Og hvorfor? Fordi den fælles plan, den der delte kontekst, den mangler fuldstændig. Okay. Nok om problemet. Hvordan løser vi det så? Svaret er faktisk ikke et nyt smart værktøj, men derimod en helt ny tankegang. Spec-driven development. SDD vender simpelthen på det hele på hovedet. I stedet for, at en specifikation bare er et eller andet dokument, vi læser og så koder ud fra, så bliver specifikationen selve den ting, der kan eksekveres. Den bliver det helt centrale omdrejningspunkt, der så styrer AI'en til at generere den præcise implementering, vi har brug for. Men lad os lige få én ting på det rene. SDD er ikke en eller anden dårlig undskyldning for at genopleve de der tunge, støvede kravspecifikationer og vandfaldsmodellen. Tværtimod. Det handler om at gøre vores tekniske beslutninger helt eksplicite og diskuterbare, at få dem hævet ud af mørket og frem i lyset, hvor vi kan snakke om dem. Det her, det er en fuldstændig genial analogi. Ligesom vi bruger Git til at holde styr på ændringer i vores kode, så giver SACD os mulighed for at spore, hvor forret bag vores tekniske valg. Beslutninger bliver ikke længere fanget i en eller anden lang e-mail-tråd, eller bare i hovedet på en enkelt person. Okay, fra filosofi til praksis. Lad os se på det helt konkrete værktøj, som GitHub har bygget for at få alt det her til at ske i virkeligheden, SpecKit. SpecKit er i virkeligheden ret simpelt bygget op. Det er for det første et kommandolinjeværktøj, der hedder Specify, som hjælper dig med at sætte dit projekt op. Og for det andet er det et sæt skabeloner og scripts, der definerer hele arbejdsgangen for, hvordan du skaber og bruger dine specifikationer. Noget af det allermest geniale i det her SpecKit, det er en fil, der hedder constitution.md. Tænk på den som dit teams tekniske grundlov. Her skriver I jeres ufravigelige regler ned. Ting som, vi bruger Postgres, eller alle vores API'er skal være RESTful. Det tvinger simpelthen AI'en til at farve inden for de streger, som I har tegnet. Men altså, nok snak om filer og koncepter. Hvordan ser det her så ud i den virkelige verden? Lad os prøve at følge hele arbejdsgangen, lige fra den allerførste spæde idé og til der ligger færdig kode. Hele processen er bygget op omkring en række ret simple /kommandoer. Først definerer du projektets grundlov, så specificerer du, hvad du vil bygge, derefter planlægger du, hvordan, så bliver det brudt ned i konkrete opgaver, og til sidst, så implementerer AI'en det hele. Lad os lige kigge på et par af de allervigtigste trin. Alting starter med Specify. Her bliver vi simpelthen tvunget til kun at fokusere på hvad og hvorfor. Hvad er brugerens problem helt præcist, og hvorfor er det, vi løser det? Teknologi, frameworks, databaser, alt det er fuldstændig forbudt her.
Det er ren og skær produktvision. Det er først, når va'et er helt på plads, at vi går videre til plan. Nu tager vi så specifikationen og oversætter den til en helt konkret teknisk plan. Noget i stil med, okay, til det her formål, der bruger vi React, .NET Aspire og en SQL-database. Og alt sammen er selvfølgelig styret af de overordnede regler fra jeres Constitution-fil. Til sidst, der er det ren og skær eksekvering. Tasks forvandler den store plan til en super detaljeret checkliste, som AI'en kan forstå. Og implement, ja, det er startskuddet, hvor AI'en så slavisk begynder at bygge softwaren en opgave ad gangen. Så, efter alt det her arbejde, hvad er gevinsten så egentlig? Hvorfor er den her meget strukturerede tilgang så vigtig? Jamen svaret er, at det åbner op for nogle døre, vi knap nok vidste eksisterede. For det første, så er det utrolig fleksibelt. Det virker ikke kun til det, man kalder greenfield-projekter, altså helt nye applikationer fra bunden. Nej, det er også designet til brownfield, altså der, hvor du tilføjer nye funktioner til et eksisterende, komplekst system. Du kan bruge SpecKit til at give AI'en den nødvendige kontekst til at modernisere ældre kodebaser på en rigtig struktureret måde. Og nu kommer vi til det, der for alvor er mindblowing. Fordi specifikationen og koden er adskilt, kan du pludselig bede AI'en om at implementere den præcis samme specifikation i både Rust og Go, bare for at se, hvad der kører hurtigst. Du kan teste 3 forskellige UX-designs på få minutter. Det her er ikke bare kodegenerering, det er en sandkasse for innovation. Så lad os slutte af med et spørgsmål til eftertanke. Er en fælles delt specifikation, er det virkelig nøglen til at tæmme det her kreative kaos, som en AI kan være? Kan vi, ved at give den en klar fælles sandhed, rent faktisk forvandle den fra en lidt upålidelig assistent til en ægte fokuseret samarbejdspartner? Tja, fremtiden for, hvordan vi bygger software, afhænger nok ret meget af svaret på de spørgsmål. Tak fordi du lyttede med.